Hej så YouTube, og så er vi så tilbage igen her med episode 7 fra Let's Play Millionaire fra Gamers of Heroic. Og vi skruer lige lidt ned her, det er faktisk rigtig højt. Men ja, så er vi så tilbage igen. Og vi skal vist have fået, hvad skal det vi skal lave? Vi skal have nogle sticks her. Så vi skal i hvert fald lave noget træ, og så skal vi bare videre her. Hvis vi i hvert fald har fået lavet hakket de modbricks der, så de kan komme lidt videre med noget, med konstruktionerne. Okay. Så vi skal i hvert fald bare i gang her. Vi har i hvert fald masser at give os til. Men ja, Millionaire, det er et rigtig, rigtig godt spil, og det er bare så hyggeligt. Så når man sidder sådan og spiller bare Minecraft, det er meget sjovt end bare helt almindelig Minecraft. Eller det går så ind på, om man har noget vildt fedt i en single player. Men ja, jeg synes, I skal i hvert fald prøve Millionaire, det synes jeg. Det er et mega fedt spil. Men vi skal i hvert fald lukke en træ, så laver vi nogle sticks, og så skal vi have fandme at hakke de der modbricks, eller hvad det nu hedder. Hvor meget jord har vi? Nå ja, vi skal skaffe noget jord også, det var det. Vi gør lige sådan her. Og så deler vi dem sådan op, hvor meget vi har af hver. 20, det er godt pas. Vi lige gør sådan her. Okay, vi har i hvert fald mangel på jord. 3, det mangler vi ikke lige pt, så det laver vi bare lige til sticks. Skaffer vi lige noget jord. Så har vi et par skovle. Så laver vi lige et par pickaxes. Lad os skaffe noget jord. Ja, det tager faktisk lidt tid at lave modbricks, fordi du skal jo have jord og sand. Vi har ikke rigtig fundet nogen ørken endnu, havde vi? Nej, det havde vi ikke. Så vi skal stadigvæk rundt og lede efter sand. Det er sådan lidt irriterende, men jeg satser på, at jeg lige vil finde en ørken her, inden jeg optager de næste par stykker. Så vil jeg lige til ud og finde en ørken. Før, altså, når vi skal bruge sand igen, så lige inden jeg optager, så går jeg lige ud og finder en ørken. Så er jeg også fri for at kigge, mig skal ud og lede efter sand og sådan noget. Det er lidt irriterende. Men, ja. Altså, ja, det er jo Minecraft. Hvad kan vi snakke om? Ja, min kanal, ja, der har vi fået 13 visninger. Yes, mand. Og det er bare på mine millioner. Jeg synes fandme, det er fedt til forhold til, at jeg kun har lavet 7 videoer. Det gør nok ikke særlig meget. Men jeg synes fandme, det er fedt. Det er fandme godt gået, at I gider se mine videoer. Man kan ikke lige skrive nogle kommentarer, hvad I synes, jeg skal lave og sådan noget, fordi jeg har ikke rigtig fået nogle kommentarer eller likes. Så det kunne faktisk være rigtig fedt, hvis I lige gad det. Skriv lige en kommentar, hvis I synes, jeg skal lave noget Battlefield 3 her i dag, hvor jeg lige får spillet det der også. For jer som der ikke har set det, så kan I jo lige se mig spille noget Battlefield 3 gameplay, multiplayer i hvert fald. Fordi der er jeg virkelig sat video om det. Jeg er bare mega elendig i rang 5 eller sådan noget. Og jeg skal også ud og flyve sådan noget, det er bare mega elendigt, så jeg styrter bare hele tiden, og så bliver jeg bare nakket 10.000 gange. Men jeg spiller mest medic og sniper. Det er sådan det jeg spiller allermest. Jeg synes det er mega fedt at være sniper og så bare sidde og camp. Eller hvad hedder det? Hedder det camp? Jo, det gør det vist. Men nu skal vi... Nu koncentrerer vi os lige om Minecraft der. Hvor meget jord har vi? Hvis vi lige bygger lidt rundt på det der og fjerner det, så skal vi lige... Ja, så er vi i hvert fald nok sand. Så vi lige fjerner... Det er lidt rodet. Det må jeg fandme leve med. Så skal op og få hakket de der modbricks. Eller vi skal lige se, hvad de mangler. Det kan jo være, at de mangler noget cobblestone. Det håber jeg fandme ikke, så bliver jeg fandme galt. Okay, hvad skal de have? De skal have modbrick, ja. Nej, jeg kan meget bedre lide de her træbyer der, hvor man bare skal hugge cobblestone og sådan noget. Det synes jeg, det er mega fedt. Sandsten. Det håber jeg ikke, de skal have. Nej. Så får vi lige hakket dem her. Jeg vil også snart have lavet mit hus. Det er lidt noget, end jeg ikke har et hus, synes jeg.
Jeg er desværre ikke nok mudbricks. Vi skal altså skaffe noget kul, fordi lige pludselig skal vi lave cooked mudbricks. Det bliver lidt mere besværligt, for man skal have sindssygt meget kul. Hvor meget blev? Det blev 48 styks. Så lad os lige få nogle flere her. Jeg havde dem der. Awesome. Så kan vi så ikke have noget der. Jeg hader virkelig at placere det med, jeg er så ringe til det. Men hvis jeg sådan nogle mærker, hvor man har sat dem hen. Så jeg har da fordel. Så jeg skal... Nej, Anders, vi får se til, hvad fanden det hver gang. Vi skal også have købt en ny her. Det er i hvert fald råd til med alle de mudbricks, vi har. Sådan der. Okay, det var lidt lamt det der. Nå, så er vi ikke med. Lad os lige gå hen og få solgt de her mudbricks. Vi skal også have noget mad. Mange seriøst mit eget hus. Stel bare noget hvide derovre fra. Det gør vi sgu. Setting to player. Jeg er 67. Okay. Luk lige døren her. Hvide! Vi lister os ind på det og stjæler det. Church! Så tager jeg lige at svede. Jeg gider ikke nævne. Jeg håber de planter det igen. Det kan være rimelig awesome. Så er jeg fri for at gøre det her. Nej, jeg får også seeds her. Nej. Jeg er fri for selv at gå ud og skaffe det. Jeg elsker de her NPC'er, hvor de bare har de her farm her. Fem dejligt lige at finde. Ja, for... Nå, det får jeg vide. Jeg ved, hvordan de egentlig har plantet det her, for de plantede sgu ikke igen, når man har fjernet det. De høster det ikke. Nej, de plantede det ikke igen. Jo. Det er faktisk, vi fik meget. Nej, vi har ikke en crafting table. Fuck. Gå nu væk. Så jeg vide. Så også lige de her mudbricks. Den tager vi sgu også lige med her. Dem ved jeg i hvert fald, de laver nye af. Det kunne være fedt, hvis det er, de var tiltrukket af hvide. Nå. Sådan der. Okay, vi skal lige... sorry, der var ikke. Køb lige 2 der. Først jeg har meget skrammel. Det er en seng, jeg fanden er i gang her. Jeg tror bare, at vi får placeret så mange mudbricks som muligt, og så kan vi lige få hakket dem her lige når de er færdige. Så kan vi gå i gang med huset eventuelt. Fik jeg lavet en mine? Det kan jeg sgu ikke huske. Det gør jeg sgu sikkert. Så bare have udvidet den her endnu større. Så I kan også bare have lavet, hvor det hele bare klunter sammen, men det er sgu lidt irriterende. Ja, det går meget hurtigere. Eller jeg får mange flere. Men det ser sgu også lidt grimt ud. Okay. Så lige fjerne den her.
Så var der vist ikke plads til flere. Der var noget herovre. Så kan vi lige få placeret et par stykker. Nej, Anders. Så lad det være. Så gør jeg det fandme igen. Men for satan. For helvede da. Jeg vil bare placere mine modbricks. Bare placere dem. Lige så stille og roligt. Nå, det er min hund, der gør. Hvad nu da? Ja, slap nu af, Nike. Slap nu af. Ikke gør de små biler derude. Du æder dem, ikke også? Ja. Nå. Okay. Og fanden... Vi skal finde den mine, jeg lavede. Jeg kan bare ikke huske, hvor jeg har lavet den. Det er så det, der er mit problem. Jeg tror, jeg lavede den her ved mine modbricks. Jeg elsker ordet modbricks. Det lyder så godt. Ej, det gør jeg faktisk. Det lyder faktisk forfærdeligt. Der var kisten. Og der var min... Vi putter bare alt lort herind. Og så tager vi det ud bagefter. Så tager vi kun ud det, jeg skal bruge, fordi det er altså virkelig forvirrende. Sådan der. Hvor var den der pickaxe? Den var der. Vi gør lige sådan her. Lige for at få brugt den op. Og så skal vi sgu ned i minen her. Ja, det var det her, jeg fandt. Ja. Jeg skal lige huske, hvor jeg var henne. Det var den her vej, vi ikke skulle gå, ja. Så skal vi ud og undersøge. Fandme han er cool. Der har været... Der var hernede. Hernede i hvert fald. Whoop. Til din torch. Nu skal jeg også vide, hvordan jeg kommer hjem igen. Er der overhovedet noget her? Ja, der skulle gerne være et eller andet. Og der var selvfølgelig ikke noget. Self. Der skal man op igen. Der var kul i luftet. Det er en god start, du. Så tror jeg bare lige, at jeg fjerner den her mine, så den ikke ødelægger min mine gang, jeg er i gang med at lave. Når det her, det er ribbet for kul. Men jeg skal finde meget større mine. Det her, det er bare de her små noget. Hvor man aldrig kommer videre. Okay. Jeg har de her problemer med at finde hjem, og det har jeg sgu altid haft. Der var lava. Også cool. Det er det, vi står og mangler. Hold kæft. Elsker bare kul. Jeg elsker kul. Ja, uden kul du. Så det skal ikke være at gøre. Det kan sgu den her min til, fordi det ser sgu lidt grimt ud. Og så er der ikke rigtig nogen ressourcer hernede, som jeg lige kan bruge eventuelt jo. Hvor fanden var den var henne? Nej, hjælp mig. Fuck. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg dum altså. Vi dækker lige det til, og så graver vi sgu bare ned i. Det der, det gider jeg sgu ikke kigge på. Hvor er det grimt. Det er grimt. Det kan jeg simpelthen ikke tage det der. Sådan en lille lortemine det i hvert fald. Den gider vi sgu ikke se mere på, nej. Kan vi sådan her. Ja. Fy for satan da. Så er det sgu ikke mere en pickaxe for den 25. Det var det der man hørte i tv denne gang. Så er der ikke mere film for den 25. Det var så hyggeligt dengang. Det er selvfølgelig ikke viser det mere. Nej, ikke jord. Nøs.
Oh, lovely. Jeg ved ikke engang, hvor langt den her video bliver lige nu. Puh, jeg tror sgu ikke, jeg har det for godt. Skal jeg til skole i morgen? Bøv. Oh, epic lag. Emoji. Hvorfor er der så meget jord hernede? Det er sgu da ikke det, jeg kommer på. Jeg kommer fra cobblestone. Og kul og alt muligt andet shit. Hvorfor jord? Hvorfor? Og jeg kan bare sige, der er masser af det her. Kom nu, skal du godt holde lidt med. Så vi kan undgå en hel del af det. Så ja. Jeg tror lige, vi får hakket det her stykke, og så tror jeg bare lige, at vi siger farvel her. Nu skulle vi blive lidt langt, den her video. Jeg kommer lige op til mamma her. Til mammas hjem. Nu er det godt og vel ved at snart være færdig. Jeg får lige lavet et par tools. Og så tror jeg, vi runder af. Men tryk sådan godt om, og så subscribe lige, hvis I kan lide mine vits her nu. Tryk lige subscribe, det kunne være rigtig, rigtig fedt, og sætte til favorit og sådan noget. Det kunne være mega awesome. Vi runder her. Vi ses. Alle sammen ses.